Hej YouTube. I dag er vi taget til Strøget for at høre, hvad folks forhold er til fastfood. Altså, jeg synes, det er okay, det er der, men vi spiser det ikke der er meget fedt. Hvad er jeres mening om fastfood? Det er sindssygt jo. Det er ikke så sundt, men det smager nu meget godt. Det er, at det er federe, men at det er blevet en stor del af hele verden. Det er meget lækkert sådan. Jeg spiser det ikke så meget. Jeg kan ikke så godt lide det. Nej, jeg er atlet eller ej, svømmer, så det gør jeg ikke noget ud af. Man er så lidt tyk, når man har spist det sådan, så man kan ikke spise det ikke så meget. Jeg vil sige, at det er blevet bedre, fordi jeg har fået en fedmeoperation, og så kan jeg godt lide en gang imellem at gå på McDonald's. Men så har de jo fået nogle ting, som den grovbolle, der er kylling og ting og sager, så man kan godt. Hvad er din yndlingsform for fastfood? Det er nok burger, altså sådan der, du ved. Hvis man vil have en hurtig burger, så er det altid fint, at du kan få coin office. For det ikke skal være løgn, så er vi faktisk på vej på Max Burger lige nu. Vi er simpelthen på vej til at spise fastfood lige nu. En lille hurtig burger. Tror I, at drengene har sådan et andet forhold til, om de er bange for, at det sætter sig på sidebenene, eller? Jeg tror, at de føler lidt, jeg synes, at drenge føler, at de er sådan over meget selvtillidagtige, så det tror jeg ikke. Jeg tror bare ikke, de tænker bare mere sådan, det smager godt, altså ikke tænker sådan smart. Jeg tror også bare, de siger, at de vil have mere, altså. Så drenge, de er nogle svin, når det kommer til fastfood. Er det det, I prøver at sige? Ja. Det er fandme ikke i orden. Hvis det nu var, at I lige gik ud og fik en burger, er det så sådan, at man sidder og får dårlig samvittighed over sig selv, og skal direkte i fitness.dk bagefter, eller? Nej, det synes jeg ikke. Fortryder I nogensinde, når I spiser fastfood? Nej. YOLO! Nej. Altså, hvis jeg sætter mig for at gå hen og sige, nu vil jeg have mig et eller andet fra McDonald's, for eksempel, så fortryder jeg ikke det fjerneste, så nyder det, mens jeg kan. Ja, det skal man også her i livet. Man skal nyde tingene, og man skal stå til ansvar for, at man putter i munden, og så nyde det i nuet. Klart. Ja. Det skal I huske derude. Men det er klart, altså, jeg tænker det mere over det, lige så snart jeg har spist noget, så. Ja. Altså, jeg er ikke så vild med det. Altså, jeg kan godt lide det, men det er heller ikke så meget. Det er ikke så tit, I spiser fastfood på. Hvor tit på sådan en uge, en måned? Jeg vil nok sige aldrig. Men jeg tror, jeg får det én gang i måneden, så. Ja, max en gang i måneden. Hvor tit spiser I fastfood sådan på en uge? Ikke hver uge, men måske sådan én gang hver anden uge eller sådan noget. To gange om måneden. To gange om måneden? Ja, på vej hjem fra byen, ja. En klassiker. Ja, det gør. Spiser det ikke så tit? Nej. Kun når vi har tømmermænd. Ingen, ikke, der er ikke, det er ikke på ugeplan. Det er på andet af månedplan. Ja, hver anden måned, altså ja, mindst. Can I ask you a question? Can I ask you a question? How, she can speak English. How often do you eat fast food? No. Jeg spiser sådan hver dag. Det smager godt. Nej, altså jo. I fortryder det slet ikke. Jo, altså jeg får sådan en dårlig samvittighed nogle gange, ikke? Men det kommer an på, hvor jeg spiser. Hvor drenge måske er lidt mere large med det, de tænker sgu bare, hvad du er, vi skal bare have en burger, du ved. Altså, stille og roligt, ikke? Kunne I nogensinde finde på at blende en burger? Kunne I det? Ja. Kunne I det? Ja, det kunne faktisk også være sjovt, ikke? Blende en flæskesteg, så det tror jeg godt. Gud, nej, det er har du blendet en flæskesteg? Jeg kunne jo kun få flydende ting. Og så var vi på stort hotel, og vi skulle filme, og hvad ved jeg. Og så var der flæskesteg på menuen, og jeg tænkte, det er løgn, jeg elsker flæskesteg. Det kan man ikke gå klippe af. Jeg havde gjort det samme. Og kokken, han blendede kartofler, sovs, flæskesvær, flæskesteg, og det smagte fuldstændig, som det skulle. Det er hurtigt ned i løgnhalsen. Fantastisk. Der er ikke nogen tvivl om, at alle en gang imellem spiser fastfood. Hvor tit spiser du fastfood? Skriv dit svar ned i kommentarfeltet. Og hvis du kunne lide den her video, så husk at like den. Vi ses i næste episode af Oscar på.